Lars Andersen fra Røde Kro Cykelklub. Og I har lavet et arrangement her tæt på Hjelmskov, hvor der cykles mountainbike i 8 timer. Hvad kan det være, at I kom på den idé? Det er fordi, vi har jo selv Røde Kro Cykelklub, som arrangerer det. Vi kommer jo selv ud til løb rundt omkring i landet og kan se, at hvad det er for noget, de kan andre steder. Og vi synes, at vi har et miljø. Vi har en skov, vi har en natur, som er fuldt ud af konkurrencedygtig, og måske også endda mere konkurrencedygtig end andre steder, i forhold til en fantastisk rute. Vi har fået lavet mange bakker, mange sjove single tracks, som det hedder, og i det hele taget en fantastisk natur, som er skabt til at cykle mountainbike i. Jeg vil høre sådan, I lavede en rute, hvor lang er den egentlig sådan? Ruten er cirka 8,5 km lang, og der er 250 højdemeter cirka. Og det vil sige, at man over de der 8,5 km, der kører man opad i højderne i 250 meter. Så det er en fysisk anstrengende rute. Og når det går op, så går det også nogle gange ned. Jo. Sådan er det. Og der er også nogle udfordrende nedkørsler, som kræver lidt træning. Så det er ikke sådan en rute, man skal begive sig ud i, bare fordi man skal ud og hygge sig. Man skal lige have lidt teknik. Men det er ikke helt for nye begynder så? Ej, altså, man skal i hvert fald man skal se sig for at tage den med ro, hvis man kører ud på den, uden at have cyklet mountainbike sådan for alvor før. Men der er der jo masser af andre steder rundt omkring i skovene, som man kan øve sig på, inden man begiver sig ud på de lidt hårde spor. Ja. Jeg kan også se, at Michael Rasmussen, han skal til at cykle her om lidt. Hvordan har I fået fat i ham egentlig til at komme her? Jamen det er vi også meget glade over. Han er jo tidligere MTB-verdensmester for 99, og er jo også kendt for senere at have præsteret godt på landevejen. Og det er egentlig vores navnesponsor Skoda, som har skaffet kontakten til ham. Og så har vi lavet en aftale om, at han kommer herned og cykler med, og han er på et hold fra Skoda, som har stillet et tremandshold på benene, hvor han så er en af dem. Og jeg er sikker på, at de kører stærkt, og det kan jeg allerede se nu, så ligger de ret godt. Så det er rigtig fedt. Der er også sådan forskellige tidspunkter, man kan køre på i dag, er det ikke det? Jo, altså hvis man ikke har lyst til at køre på løbet i 8 timer, så kan man som almindelig, han er altså cyklist og gerne vil prøve at cykle mountainbike, så kan man komme på pladsen her kl. 11, kl. 1 og kl. 3. Så er der mulighed for at få en guided tur rundt på noget terræn, som alle kan være med på. Så, og det er lidt træls, det regner, men det går over her ved middagstid. Det håber vi i hvert fald. Det er ingen tvivl om, at det er sat så hårdt på, at det bliver tørvejr. Så ja. Er det sådan, jeg tænkte på, ligesom du snakker om, at det er noget lignende bjergmaraton? Er det noget, I fortsætter på hver år? Ja, vi har jo store ambitioner, og vi vil gerne gøre det her til sådan en fast årlig begivenhed. Og den 21. maj næste år prøver vi igen, og det er rigtigt. Vi vil gerne gøre, at det her det bliver for mountainbikesporten, hvad bjergmaraton det er for løbesporten. Så det håber vi på, at vi kan få endnu flere deltagere, for gjort løbet endnu mere kendt ude i det store land, og også i Tyskland jo, hvor vi har en del rytter fra Tyskland med. Så det er jo super fedt. Der kom en cykelklub fra Tyskland op, eller? Ja, vi har i vores markedsføring har vi jo selvfølgelig også forsøgt at overskride grænserne i forhold til at få fat i det tyske. Tyskerne, de er lidt anden kultur for mountainbikesport. De har ikke på samme måde mulighed for at selv at lave spor i skoven, som vi har herhjemme. Kvæg, vi har et godt samarbejde med Skov og Naturstyrelsen, som også er sponsor for løbet. Og de er meget samarbejdsvillige, så længe vi ikke ødelægger noget, så kan vi næsten få lov til at gøre hvad som helst. Så, og det har man, den tradition har man ikke helt i Tyskland. Der er skovstyrelserne dernede, de er noget mere strikse og firkantet. Så derfor så synes de, at det er rigtig fedt at komme herop og køre på sådan et spor, som er så udfordrende og så hjemmelavet, kan man sige. Ikke også? Så,
Så det er rigtig fedt. Jeg vil da ønske jer alt held og lykke, og tak fordi du stiller op til interview her. Ja, det var så lidt, og tak fordi I kom, selvom det regner.